the greatest possible respect, might I suggest sentries on the high ground? At the moment, we're nothing more than a flock of sitting ducks. Ah, the military expert. He is right, Sergeant Chef. See to it. Section, gardez-vous! I am Captain Chalier, your new commanding officer. We are being sent to Fort Bernel, the last French stronghold between us and Abdelkrim. This self-proclaimed Arab leader has taken his forces deep into French territory, destroying 9 of our outposts. The legionnaires defending these positions were all brutally slaughtered, and those who did not die immediately were tortured in a despicable manner. We leave at dawn. Sergeant Chef! Kan Midterpartiet vinde valget, hvis Axel Bruun dør? Det er plausibelt. Ja. Hvem står til at blive formand? Lone Kjeldsen? Er det ikke for tidligt at sige noget om det? Nej, det er Lone Kjeldsen. Var det vildt, mand. Og det kan vi roligt skrive. Hvis Bruun dør, bliver Lone Kjeldsen ny formand for Midterpartiet og måske landets første kvindelige statsminister. Nej, tror du nok. Ja, tag den lige med kilderne. Den skal selvfølgelig skrives med forbehold. Du skal nøde beskyldes for at have en holdning. Hvad laver du her, Torp? Vestgaard har sendt mig på borgen de næste par dage. Nå? Det var da rart at vide. Lars, du kan vel godt bruge en ekstra mand derinde? Jo. Jamen, det kan vi da godt finde ud af. Værsgo. Nej, det er Torp. Ja, det står der. Nej, der står Trop. T-O-R-P. Undskyld, Gunnar Torp, søn. Ja. Du skal nok komme til at passe rigtig godt ind her. Hold nu kæft, Mål. Hvad mener du? Kom. Hej. Jeg er lige kommet ud fra hospitalet, men han siger selvfølgelig ikke en skid. Nå, der er presmøde om 5 minutter. Ja, det er Ulrik. Nej, Kasper. Kasper. Torsten. Ulrik. Nej, om 5 minutter. De kristne ikke kommer over spærregrænsen, og demokraterne er nede på 25. Så må vi se, hvor det hele ender. Ja, det er faktisk praktikantens gamle plads, det her. Men det bliver du nødt til at nøjes med indtil videre. Okay, skal vi gå? Nå, Tor, dit dumme svin. TV-avisen følger op på din historie. Det er meget godt gået. Ja, begynder held. Nå, ja. Tillykke med succes. Please, excuse me. Did you want something? Go on. We can wait. No. Carry on. Can you help us? I'm not sure where we are. Yeah, well, let's have a look. Come here. We are walking to Kintyre from Glenafric. Oh, you can't possibly take that path tonight. Find somewhere nearby to sleep. Under the sky. Oh, God. Where's Derek London? He's gone. Where? He saw Charlene and Torsten together. Damn it all, Charlene. I have to get to a doctor. I'm not very well. You know, I drive truck. Oh, Jacob. Oh, God. Oh, God. Killer! Vera takes long. She looked pretty bad. What will you do? Depends how bad Vera is. Maybe you go home. No. What about you? Today we walk to the sea, eh? And then? I don't know. There's a lot of places in the world. I have a sister in Australia. Nå, er politiet kommet? Nej, det bliver heller ikke nødvendigt. En tølstor altså? Ja, ja. Nej, øreringene lå i vandlåsen. Vandlåsen? Jeg tror ikke helt, jeg forstår. Nej, men Katrine ville gerne prøve dem, og så kom hun lidt galt afsted. Så de havnede nede i vasken. Er det sandt, Katrine? Hvorfor har du ikke sagt noget? Det ved jeg ikke. Ja, men det vigtigste er jo, at de blev fundet igen. Ja. Ja, vi skylder naturligvis en undskyldning. Men hvis det ikke lige mig, der skal have den undskyldning? Nej. Velbekomme. Ja,
Ja, vi fandt heldigvis øreringen igen. Og ja, det hele viste sig at være en stor, heldigvis, en stor misforståelse. Og det beklager jeg meget. Ja, så? Ja, så her er lidt for, jeg vil kalde det for svigersmerte. Hvorfor skal jeg have den? Ja, hvorfor? Det er jo sådan en slags kompensation. Jamen, vi kommer jo til at mistænke dig for noget, som du rent faktisk ikke har gjort. Nå, derfor? Ja. Jeg troede, det var for alle de racistiske pis, vi fik fyret af. Nej, så tror jeg virkelig, der er noget, vi har misforstået. Jamen, det er der ked af. Så siger jeg mange tak. Er der noget bestemt, de skal bruge selv? Det må du sådan set selv bestemme. Javel. Ja, plads. Og hvad var det for en gang tyrkisk? Islandsk. Kommer du derop fra? Det er mange år siden. Hvorfor er der vagt ved det fly? Det er sgu da jer, der har beslaglagt det. Ja, det tilhører en eller anden udenlandsdansker, der skylder den danske stat 90 millioner. Det var ikke smart at lande her. Det var vist heller ikke med hans gode vilje. Jeg er på vej fra St. Petersborg i nat, da politiet fik et tip om det. Ja, nu sidder han inde i Københavns byen. Ja, du kender ham godt. Ja, han stak af til England for 2-3 år siden. Jeg tror, de kalder ham for den syngende direktør. Sandberg. Ja, ja. Sandberg.